Og hvad er det? De har glemt at male noget med fremtiden, ikke? Med fremtiden? Ja, vi frygter jo fremtiden, ikke? Og de skal tale med nogle folk om, hvad frygt er for dem, og så skal de så male det på metromuren, ikke? Og så er muren der selvfølgelig. Rundt omkring. De der blomster, der hænger herovre på træet. Har du set dem? Ja. Dem er herren derovre, der sidder derovre. Det er ham, der har givet dem. Hej, hej. Der er ikke nogen terrorangreb. Nej, men jeg ved, at ham, der sidder dernede, det er fra en person, som frygter terror. Det er den der direkte. Jeg tænkte nok, det ville være. Ja. Og der er jo en fucked up elefant, den ene af dem. Ja, man kan vide, hvad det betyder. Jamen, det er vel... teknologi. For eksempel. Elvis. Jeg ved, hvad er Elvis? Ja, det står bagpå. Elvis 1 og 52. På nummerpladen. LP'er og LP'er og hvor meget var det? Jeg har alt med ham. Ikke nok hedder han Elvis, men han har Elvis. Du hedder også Elvis? Ja. Fantastisk. Jeg har taget navnet, ikke? Bum. Hører du Elvis i de der hørebøffer? Ja, det gør jeg. Ja. Jeg hedder igen. Gode hørebøffer. Hallo. København vinder endnu en gang. Ja. I'm the king. Har I set på, at pigerne har malet det der? Og hvad, jeg har givet dem roser. De har min accept. Færdig arbejde. Og man kan altid se dig. Ja. Den har jeg givet 4 bajer for. Ja, jamen, den fik navnet lige med det samme. Det er et spassertip, ikke? Jeg synes, den er så... Jamen, hvorfor fanden skal det være så surt, når man er handicappet, ikke? Nej, den skal da... Hallo, der skal der være noget knald på, ikke? Gadesprog, det her. Nå, det er jo gadesprog. Mamma mia, man. Esperiento, fitter for gamle Ole. Jeg kommer ikke nok i gaden. Kan du huske Bølle? Ja, tak. Vesterbros frækkeste ondulat. Jamen, jeg har dyretjek. Det er jo der til 2. Det kan være, at vi lige skal... Ja, Bølle. Så er der fest. Okay. Der så står der, ikke? Jeg kan du. Tak for dansen. Smuk. Ja, hvad fanden? Og en fredstue eventuelt. Der prøver på at få os til at tisse. Den derovre, det er Sines egen. Hvor hun siger, at det er hendes frygt for at holde, hvad skal man sige, alt det dumme og det onde i hende selv i hånden. Og synes, at det er kærligt. Er det ikke sjovt? Er det apropos, ikke?